Hej og velkommen til denne Casino.dk præsentation af casinospillet Blackjack. Blackjack er et af de mest populære casinospil i dag, og det skyldes i høj grad, at det er et spil, der er ekstremt nemt at lære og samtidig tilbyder en stor mængde underholdning for spilleren. Blackjack spilles med 6-8 spil kort. På et live casino vil man kunne se, at dealeren, som står bag chipsen her, normalt vil trække kortene ud fra den her dealersko. Og årsagen til, at man spiller med så mange kort, er meget simpelt, at det på et live casino simpelthen tager for lang tid, hvis dealeren skal stå og blande kortene efter hver runde. I Blackjack der har dealeren regler. Man spiller altså direkte imod dealeren og ikke imod andre spillere. Man kan på et live casino risikere at sidde ved et bord, hvor der sidder en spiller på hver eneste plads, så dealeren spiller faktisk mod 5-6 forskellige spillere på samme tid. På et online casino som det her, der vil vi normalt gå ind og tage et bord for os selv. Det er muligt også på online casinoer at sætte sig ved bord, hvor der sidder andre spillere, men det er altså ikke nødvendigt. Man kan få sit helt private bord og spille i det tempo, man har lyst. Reglerne i Blackjack er ekstremt simple. Det handler om at komme så tæt på 21 som muligt, uden at gå over. Alle billedkort tæller for 10, og alle andre kort tæller for deres face value, altså en 6'er tæller for en 6'er, en 8'er tæller for en 8'er. Har du således en 6'er og et billedkort, jamen så har du 16. Dealeren har helt klare regler i Blackjack, og må altså på intet tidspunkt gå ind og træffe en subjektiv beslutning om at stå eller køre videre imod en spiller. Dealeren skal stå på 17 og derover, og skal køre på 16 og derunder. Og så er det altså fuldstændig ligegyldigt, hvad spilleren har. Om så spilleren havde 12, og dealeren har 15, så må dealeren ikke vælge at stå på 15, fordi han er over spilleren. Han skal altså trække et kort til. Spillet starter meget simpelt ved, at man vælger sin indsats. I det her eksempel vil jeg vælge at bette $1 og deale hånden. Både dealer og spiller får 2 kort hver. Spillerens 2 kort er åbne, mens dealeren har et lukket. Vi har fået 2 billedkort, som tæller for 10 hver, og giver altså 20. Vi er altså ekstremt tæt på 21, og det giver ingen mening at fortsætte. Vi vælger derfor at stå og håber på, at dealer enten går over 21, eller kommer over 17, uden at være over 20 selvfølgelig. Så dealeren havde 19, og som det står meget klart skrevet her, så skal dealeren trække på 16 og derunder og stå på 17 og derover. Dealeren skal altså stå på 19, vi har 20 og vinder derfor. Prøv at spille et spil til. Et S kan gælde både for 11 og for 1 i Blackjack. Det er klart, at så længe man har under 21, så vil S'et gælde for 11. Men det øjeblik, at man går over 21, det vil sige, at hvis dealeren nu trækker en 4, så han sammenlagt har 15, og så derefter et billedkort, en 10'er, så han vil have 25, jamen så går S'et automatisk ned og gælder for 1, så han har 15 i stedet for 25. Når dealeren har et S åben, så bliver man samtidig tilbudt det, man kalder forsikring, eller insurance. Det betyder i al sin enkelhed, jeg kan prøve at tage insurance, at man lægger halvdelen af det bet, man har lagt her, i forsikring, og så frem dealer har Blackjack, jamen så får vi altså betaling på vores forsikring heroppe, og gør, at vi går lige op i hånden. Det er normalt ikke et bet, man skal tage. Det kan ikke anbefales, da det er et bet, der giver rimelig dårlige odds. Vi har nu trukket et S også, som kan gælde for 11 og 1, og derfor skriver casinoet det som 9/19. 19 er selvfølgelig rigtig tæt på 21, så vi vælger at stå. Dealeren trak 25, han havde ikke Blackjack, det vil sige, at vi tabte vores insurance på 50 cent, men vi vandt altså på vores bet hernede, og for at fordoble vores indsats. Udover de regler, jeg har forklaret indtil videre, jamen så er der andre muligheder i Blackjack. De 2 væsentligste regler er, at man kan doble, og man kan splitte. En dobbelt, som er repræsenteret ved den knap hernede, betyder, at man kan få lov til at fordoble sin indsats i en hånd, det vil sige lægge $2 i stedet for 1 i det her eksempel. Men så får man kun et kort yderligere, og man skal tage et kort. Det vil sige, at dobler er normalt gode at tage på noget som for eksempel 9, 10 og 11, hvor man har gode muligheder for at trække et højt kort, altså en 9'er, en 10'er, en knægt, en dame, en konge, eller et S, som vil give en 19, 20, 21, som er selvfølgelig de gode numre at lande på.
Samtidig så kan det også betale sig at doble, hvis man kan se, at der er en overvejende stor sandsynlighed for, at dealeren går over. Og det vil dealeren ofte gøre på hans dårlige kort, hvilket er alle kortene under en 7'er. Specielt 6, 5 og 4 er rigtig dårlige kort for dealeren. Så i tilfælde af, at man har en 7'er, 8'er, 9'er, 10'er, S, og dealeren har et af hans dårlige kort, jamen så kan det godt betale sig at doble. Det kan også betale sig at doble, hvis man for eksempel har en 10'er og en 11'er, og dealeren har en 7'er eller en 8'er. Altså det vil sige stadig et OK kort for dealeren, men dine kort er altså bedre. I det her tilfælde har vi 15, og vi skal selvfølgelig ikke doble. Vi skal i stedet prøve at tage et kort for at komme tættere på 21, fordi dealeren har et rigtig godt kort, og vil meget ofte trække en 7'er, 8, 9 og 10'er eller et billedkort. Vi var så heldige her, vi trak en 6'er, som giver os 21, det maksimale vi kan få. Dealeren trak en 5'er, og da han så er under 17, og derfor skal trække kort til, gjorde han det og trak en 7'er og røg altså over, og vi vinder igen. En anden speciel regel, udover dobbelt, i blackjack er det vi kalder split. Split vil du kun se opstå hernede på bordet, når det er muligt, og det er kun muligt at splitte to kort af samme værdi. Det vil sige, hvis man har 2 3'ere, 2 5'ere, 2 7'ere, 2 8'ere, jamen så kan man altså splitte dem. Det vil sige, at man lægger endnu et bet i samme størrelse, det man har lagt ud, og så splitter man simpelthen de to kort ud, så man spiller to forskellige hænder. For eksempel har man 2 8'ere, så i stedet for at have en 16'er, så spiller man altså 2 hænder på samme tid, hvor man har en 8'er på hver hånd. Og man starter så med den ene hånd og vælger, om man vil stå og køre, og hvis man har en 8'er, så er det klart, så vælger man selvfølgelig at køre. Og det gør man så, indtil man ikke har lyst til det mere, hvorefter man skifter til næste hånd og gør det samme. Og derefter spiller dealeren så mod begge hænder på samme tid. I det her tilfælde står vi igen i en situation, hvor vi har en relativt dårlig hånd, en 15'er igen, mod dealeren 7'er, vi skal prøve at hætte. 16 er igen lige under, hvad vi skal have. Vi skal have 17 for at stå mod dealeren 7'er. Og den her gang gik vi altså over, og så vinder dealer med det samme. Hvornår man skal stå og køre og splitte og doble kan være svært at vide, men heldigvis er blackjack et meget matematisk spil, og det gør, at der næsten altid er en helt korrekt matematisk løsning til enhver problemstilling. Derfor vil jeg godt introducere jer for et skema, vi har liggende på Casino.dk, som relativt nemt kan findes, som simpelthen viser den bedste løsning i henhold til den hånd, man selv har, og dealerens hånd. Altså det kan ses lige her over skemaet, så betyder et H nede i skemaet, at man skal tage et kort mere, et S, at man skal stå, et D, at man skal doble, og et H-P, at man skal splitte. Der står så split, hvis det er muligt, fordi på visse casinoer tillades det ikke, men næsten alle online casinoer tillader, at man må splitte. Hit surrender skal man ikke tænke over, fordi surrender er noget, man næsten ikke må på nogle casinoer. Og det betyder sådan set bare, at man må overgive sin hånd og kun tage halvdelen af sit bet, hvis man har lyst. Men det kan man se bort fra, for det er ikke tilladt i almindelig blackjack. Hvis vi kort gennemgår skemaet, så kan vi se her alt efter hvad dealeren har. Han viser kun et kort, så han kan have alt fra 2 til et S, og vi kan have alt fra 8 til 2 S'er og forskellige kombinationer. Årsagen til, at vi ikke går lavere ned end 8, det er fordi det er oplagt, at man skal hitte, hvis man for eksempel har 5 eller 6 eller sådan noget, for man kan aldrig gå over. Så med en 8 kan man også se, der kan man heller aldrig gå over. Her der er det også vist, at man skal tage et ekstra kort hver eneste gang. På en 9'er, jamen der kan man se, at man skal tage et kort mere mod dealerens 2'er, og man skal altså doble mod en 3'er, 4, 5 eller 6'er, og bare tage et hit normalt på dealerens højre kort. Det er et super godt skema, det er rigtig nemt at følge, og man kan sagtens sidde og bruge det, mens man spiller. Lad os prøve at spille et par hænder mere for at afslutte videoen. I det her tilfælde har vi 20, og dealeren har et S, så vi har muligheden for at tage forsikring ligesom før, men som tidligere nævnt, så er forsikring et dårligt bet, som man ikke bør tage. Nu er split-knappen også kommet frem, fordi vi har 2 10'er, men som hovedregel, og som man også kan se på, hvis man går ind på Casino.dk og kigger på blackjack-skemaet, så skal man aldrig nogensinde splitte 2 10'er. Simpelthen bare stå og håbe på, at dealeren enten går over 17, altså har 17 eller over, uden at være over 20, eller at dealeren går over. I det her tilfælde havde dealerne 7'er, og derfor laver 18, og må derfor ikke trække mere, fordi han er over 16. Vi håber, at I har nydt den her præsentation af spillet Blackjack. Besøg gerne vores liste af casinoer, hvor I kan finde de mest troværdige casinoer på nettet i dag.
Og alle disse casinoer tilbyder selvfølgelig det her populære kortspil.